Une Tour de France. Kør bare. Boulevard Beausolei. I Supercan. Eller Californie. Ja, vi skal til højre herhenne. Droit. Vi kører bare videre ned. Stille og roligt. Bare kør den vej ned. Prøv at høre fuglene. Kør nu, skat. Ej, hvor er det dejligt at være ude på havet også, hva'?